Hey, og velkommen til Gulddannis. I dag skal vi bruge sådan en lækker bisken her. Hvor vi skal putte nogle elastikker rundt om, og så få lortet til at eksplodere os. Så lad os bare komme i gang. Jamen altså, den anden dag, så var jeg lige nede og købte en vandballon i Brosens. Købte jeg lige nogle PS Max og nogle Dance Grants. Og så stod der lige en lækker dames, og spurgte, om det ikke godt nok var mig, der var ham der Golden Tunes. Så sagde jeg jo, så gik jeg, så kom jeg ud, så tog jeg min cykel, så bikede jeg hjem, så det var pretty epic. Så er vi nået så langt. Væk med Pax 1, Pax 2. Let's go. Men altså, der var ikke flere elastikker. Så nu bruger jeg bare noget handcrafts. I her gøkkenækker her. Gøkke 1, gøkkenokke 2. Er I klædes? Nej. Take twos. Take threes. Take four. Vi ses.